Normalt betyder det ikke det store, hvad din bold den rammer, efter du har slået den. Det afgørende det er, hvor den ligger, når den ligger stille. Der er dog visse klubber, der giver et gratis omslag, hvis din bold rammer en elmast eller en elledning. Det er altid en god idé at tjekke lokalreglerne. Hvis din bold derimod rammer dig selv eller dit udstyr, så får du et strafslag, og bolden skal spille, som den ligger. Hvis du spiller hulspil, og din bold rammer modstanderen eller hans udstyr, så er der ingen straf. Du må endda selv om, om du vil spille bolden, som den ligger, eller om du vil slå slaget om. I hulspil, der kan modspilleren også en gang hjælpe med at søge efter bolden. Kommer han til at flytte bolden, så skal den bare genplaceres, og der er ingen straf. Kommer han derimod til at flytte bolden under andet end søgning, så koster det et strafslag, og bolden skal også genplaceres. Hvis din bold, der ligger stille, er blevet flyttet af det, man kalder en outside agency. Det kan være en tilskuer, et dyr eller en medspiller for den sags skyld, så kan du genplacere bolden uden straf. Hvis den er væk, altså hvis tilskueren har taget den med, eller dyret har stukket af med den, så kan du genplacere en ny bold uden straf, inden du spiller videre.